hvordan man laver en donate box i Please Donate. Ja. Okay. Lad os bare komme i gang med... Hvis du ikke ved, hvad jeg mener, ja, så mener jeg de her. Ja, så går du ind på en cirkel og tre prikker lige her. Så går du ind på Create. Så trykker du på de 3 streger over hjørnet her, lige ved siden af Creator. Så trykker du på Dashboard. Alle har deres eget game, så det trykker du på. Så kommer du ind på det her. Så trykker du igen på de der 3 streger. Så trykker du på Unselected Items. Og så trykker du på Passes. Og på Create a Pass. Så tager du bare et random foto. Du kan også bare holde det der. Så giver du det bare et navn. Så skriver jeg bare for eksempel Roblox og thank you. Ja, og så trykker du create a pass, når du har lavet de 2 ting. Så står der off sale på den, du har lavet. Trykker du på den. Trykker du på de 3 streger igen. Og trykker på sales. Og så trykker du på item for sale. Sådan swipe over. Og så scroller bare et antal. Så hvis jeg fik skrevet 1000. Men dem, der har lavet spillet, de tager 30% af, hvad der bliver doneret. Så nu laver jeg bare for eksempel en, der står 1 million. Ja. Og så saver jeg den. Og så bum. Så har man lavet det. Tak fordi I så videoen. I må rigtig gerne like og subscribe for nye fede videoer. Vi ses.